Ja, jeg har så fået til opgave at tale lidt om Tyrkiet, og det vil jeg mene, det er relevant, fordi vi har været på studietur i Tyrkiet i byen Istanbul, og derfor tænkte jeg, at det kunne være lidt spændende at tale lidt om det. Og det du vil høre om her under min screencast-opgave, det er sådan lidt om Tyrkiet generelt, og jeg vil fortælle lidt om Istanbul i forhold til byen Van, hvor jeg vil komme ind under noget temperatur og noget nedbør, og hvordan de to områder de er i forhold til hinanden. Og så vil jeg komme ind på noget med nogle vejrekstremer, med noget højtryk og lavtryk. Og til sidst så vil jeg komme ind på noget med sådan landbruget i Tyrkiet, og hvordan mennesker og naturen den egentlig er i Tyrkiet. Og hvis jeg her på billede 2 starter, eller figur 2 hedder det, der kan man se, ja, først og fremmest så er det et kort over Tyrkiet, hvor man kan så, der kan sige, at Tyrkiet det er en del af både Asien og Europa, og har et areal på 780.588 kvadratkilometer. Det vil så sige, at det er cirka 19 gange større end Danmark, som så, ja, det er rimelig meget. Og hovedstaden, som man kan se her på kortet, det er Ankara, det er skrevet op med fed inde i den gule zone, inde midt i. Og i Ankara, der er der cirka 3,1 millioner indbyggere. Og vi var jo i Istanbul, der er en del flere indbyggere. Der er nemlig cirka 9,5 millioner indbyggere. Og sådan alt i alt så er der omkring 70,4 millioner indbyggere i hele Tyrkiet, hvor så der er 25,5% af de 70,4 millioner, der er under 15, hvilket vil sige, at der er mange unge mennesker. I Tyrkiet, så der taler de tyrkisk, men de taler også kurdisk, dimli, azeri og kabardyan. Men de mest præget af det tyrkiske sprog. Og kulturen i Tyrkiet, det er sådan, der er 99,8% der er muslimer, og så kun de sidste resterende 0,2% der er kristne og jøder, hvilket vil sige, at det også er præget af muslimerne. Men som man kan se her på kortet, så kan man se, at Tyrkiet det ligger ud til Sortehavet, og det ligger ud til Middelhavet, hvilket gør, at der er kystklima, og så er der så også fastlandsklima inde i midten. Og så kan man se, at det her kort her, det viser, at der er våde og tørre områder, hvor ude ved Sortehavet og Middelhavet, der kan man se de blå farver, de lidt mørkere farver, altså blå og lilla og sådan. Det vil sige, at det er derude, det regner mest, og det er også, ja, det er derude, der er mest nedbør. Og inde i midten, der i de gule områder, og ja, de også orange områder, det der er meget tørke, eller ikke tørke ligefrem, men der er tørre områder. Og der kan man se, at Van det er placeret i et gult område, hvilket så vil sige, at det er et tørt område. Og Istanbul det er placeret i det der lyselilla, det er sådan lidt mellem medium humid og humid, som vil sige, at der regner lidt mere i Istanbul end Van. Men det vil jeg fortælle om her om lidt, og der vil jeg også komme senere lidt mere ind på kyst- og fastlandsklima og de våde og tørre områder. Og her der ser du så en hydrotermfigur over Van og en hydrotermfigur over Istanbul, hvor man kan se på Van, eller på hydrotermfiguren over Van, der er der mest nedbør i april måned, hvor den er helt oppe på 70 mm regn, hvor man så, hvis man går videre hen her, så kan man se, at i maj og juli, der er nedbørsmængden faldet helt ned til de der 5 mm regn, det vil sige, ja, den er egentlig faldet rimelig drastisk. Og så stiger nedbørsmængden så kun med cirka 5 mm regn her hen over de næste 2 måneder. Og senere igen, så stiger den så drastisk igen, eller hvad man kan sige, med cirka 35 mm regn, tror jeg der, ja, 35 mm regn, hvor den er helt op på 45 mm nedbør om måneden. Og så kan man se, der i 10. og 11. måned, der forbliver nedbørmængden, det er så lidt det samme i en lille periode, hvor den så igen falder til omkring de der 30 mm i den
12. måned. Og til sidst herhen ved januar og februar i første og anden måned igen, der stiger nedbørsmængden med 20 mm fra december til april, hvor det er så en periode, der strækker sig over de her 4 måneder. Og temperaturen her i Van, den kan man så se, at den koldeste måned, det er i januar måned, hvor den er helt nede på minus 5 grader. Og de varmeste måneder, det er der omkring juli og august, hvor den er helt op på omkring de 20 grader, 22 grader. Og så igen i december, der kommer den ned på de 0 grader igen. Så, hvor man så kan sige, at det er sådan lidt ligesom Danmark, at der er vinter i januar, februar og også over i december og sådan noget. Hvor sommeren og de varme måneder, de er omkring juli, august og deromkring, hvor det også er her, der er varmest her i Danmark. Men der kan man så også se, at der er ikke så meget nedbør i vandet, som man så på det foregående kort. Så, hvor at det er så lidt tør område i forhold til den anden hydrotermfigur, der er herovre i Istanbul. Der kan man se, at der er meget mere regn, som man så også så på billedet før. Og hvis man kigger på den her hydrotermfigur over Istanbul, så kan man se, at der falder 100 mm regn her fra midten af november cirka til starten af januar. Og derefter så falder den så helt ned til, eller helt ned, den falder den ned til 60 mm nedbør, sådan cirka. Hvor den så igen her fra den anden måned, eller februar måned, og frem til juli, der falder den ned til 20 mm nedbør. Og så stiger nedbøren igen så her proportionelt indtil november, december, hvor den så kommer op på de der 100 mm nedbør igen. Og temperaturen i Istanbul, der kan man se, at det er lidt varmere end Van. Og det er nok fordi, der kommer det varme luft ud fra havet af os. Og det er så, at den koldeste måned, det er i januar, hvor det også er koldt herhjemme i Danmark. Der er nede på omkring 5 grader. Og hvor de varmeste måneder, så det igen er juli og august, ligesom i Van, hvor den kommer op på de der 20 grader, næsten op til 25 grader. Og det er jo så de varmeste måneder, der er i juli og august, ja. Og så derefter så falder den så i december måned, der er den kun ned på 10 grader. Det er ikke virkelig koldt, men det er jo lidt koldt for dem. Og der kan man så se også, ja, det er ikke nogen sindssygt voldsomme svingninger, der sker i naturen, eller i temperaturen. Og her har vi så en figur, som viser noget med noget højtryk og lavtryk over Europa og over Tyrkiet, hvor det så forårsager nogle oversvømmelser i Tyrkiet. Og i Tyrkiet, der har der været sådan rundt regnet, eller cirka 390 oversvømmelser og 347 storme. Og så kigger han ned i bunden af Tyrkiet, hvor det er området ud til Middelhavet. Og op i toppen af Tyrkiet, hvor det er området ud til Sortehavet. Der er det der kystklima. Og i de områder, der er der de varme og tørre somre. Og der er normalt fugtige vintre. Hvor, som jeg sagde før, der var de varmeste måneder på året, det var med over 22 grader, som var der i, med gennemsnit om 22 grader, som var der i juli og august måned. Og hvis man så kigger her i områderne i midten af Tyrkiet, nedad mod Middelhavet, der er det, der kommer de her oversvømmelser, de her vejrekstremer. Fordi at man kan se, der bevæger sig det her termiske højtryk hen over Europa, og det her termiske lavtryk hen over Tyrkiet. Og det gør så, at den luft der, den bliver presset ned over Sortehavet, og så ind over Tyrkiet. Og det er sådan der varme og fugtige luft, der kommer ind over Tyrkiet, som så skaber de her oversvømmelser. Og på det her kort, der kan man så se, at der er nogle bjergeområder her. Man kan se, at der er nogle bjerge og sådan. Og ved de her bjergeområder, der er der sådan det her sneklima med varme og tørre sommer. Og ja, om vinteren koldere. Og der er det så også den varmeste måned på året, hvor der er over 22 grader i gennemsnit, og det er de der juli og august måned. Men hvor den koldeste måned den så er ned på gennemsnit under minus 3 grader
Men ja, nok om det. Der er også de her vejrekstremer, de her oversvømmelser, der bliver forårsaget. De kan også forekomme i de her bjergeområder. Og det er så fordi, at den her fugtholdige luft, som der kommer fra skyerne, den presses op over bjergene, hvor luften den så bliver fortættet på vej op, og så bliver det til regn, når det rammer det der dugpunkt. Og det gør så, at der kommer de her oversvømmelser. Men ja, jeg vil også fortælle lidt om, hvordan menneskerne og ja, landbruget det er i Tjekkiet. Og Tjekkiet det er faktisk et af de største landbrugsområder i verden. Og de er sådan utrolig selvforsynende med produkter fra landbruget og sådan. Og der er det cirka en tredjedel af landets befolkning, der arbejder med landbruget, og det er også cirka en tredjedel af landets areal, der bliver brugt til landbrug. Så det er sådan meget, ja, en tredjedel er landbrug. Og så den produktion, den her landbrugsproduktion, den kan sådan være meget varieret, men den har nogle afgrøder, hvor ja, som så er blandt de største producenter i verden. Og det afgrøder der, det er sådan noget som hvede, byg, sukkerroer, tomater, æbler, te, tobak, frugt og nødder, hvor der er mest eksport af de afgrøder som ja, bomuld og tobak og frugt og nødder. Men ja, generelt så er Tyrkiet sådan et meget landbrugsland, eller ja, en tredjedel er i hvert fald landbrug. Og klimaet i Tyrkiet, det gør også rigtig meget for landbrugsproduktionen. Der har været en del høje vækstrater på grund af de her gunstige vejrforhold, som gør, at klimaet det spiller en stor rolle for landproduktionen. Men alt i alt så er Tyrkiet et land, der hvor klimaet og vejret det er præget meget af Sortehavet og Middelhavet.